for vildt. Bedste idé, I kan blive hos os. Fejligt! Der er så mange ting, vi kan lave. Vi kan lave venskabsarmbånd af skaller, og billedrammer af skaller, og dekorative papirkurve af skaller. Åh, der er så mange projekter, der indbefatter skaller. Og nu har jeg nye venner at dele dem med. Ja, udover mine venner Skalotte og Skalbert. Ikke? Skalotte og Skalbert. Forstår I?